Tak, og dejligt at se så mange mennesker. Jeg har en baggrund i studiet af politik, international politik og i historie. Og det, jeg har beskæftiget mig med de sidste 5-6 år, har været kernevåben og deres indflydelse på politik og kultur, og ikke mindst deres idehistorie. Det vil sige, hvordan de er blevet opfattet, hvilke egenskaber man har tillagt. Og inden jeg giver ordet videre til Morten, så vil jeg sige noget om tre temaer relativt kort. Jeg har cirka 12-15 minutter. Og det er de her tre temaer. Det første, jeg vil tale om, det er, hvordan de her våben blev modtaget, primært i USA i slutningen af 40'erne. Hvordan forstod man den her revolutionære våbenteknologi? Og når jeg skriver tilsyneladende, så fordi der var nogle aspekter ved samtiden, som gjorde, at den måske alligevel ikke helt var så revolutionerende. Så vil jeg sige noget relativt kort om kernevåbnenes rolle i udviklingen af den kolde krig. De to fænomener har det med at hænge sammen i vores historiske bevidsthed, og det er der god grund til. Og endelig så vil jeg sige noget om det, jeg har beskæftiget mig mest med, nemlig det, der er kapitel 2 i modtagelsen af kernevåben. Den anden del af reaktionen, og den starter omkring 1954, og jeg synes, den er enormt interessant for den måde, vi forstår de her våben på i dag, og vi har jo fortsat de her våben i verden, godt og vel 15.000 af de her sprænghoveder. Godt, lad mig starte med det første. Modtagelsen af de her våben. Altså, Hiroshima, billedet på Hiroshima, skulle man tro, vil give anledning til en moralsk afstandtagen for det her våben. Og det gjorde det i visse kredse, religiøse kredse, blandt nogle intellektuelle. Men den dominerende opfattelse var faktisk ikke moralsk afstandtagen. Og det har noget at gøre med, at våbnet meget hurtigt blev anset for at have været helt afgørende for afslutningen af krigen i Stillehavet, for Japans kapitulation og for at have reddet et stort antal amerikanske soldater. Samtidig så må man også sige, at der var en vis ambivalens knyttet til det her våben. Og det er fordi den underliggende teknologi meget hurtigt blev præsenteret som en mulighed for moderne samfund. Altså anvendelsen af civil kernekraft blev kædet sammen med den her teknologi. Så der var måske et syndefald involveret, men der var også et håb om, at teknologien kunne tilvejebringe helt nye muligheder og give elektricitet og energi til moderniserende samfund. Og det kan man faktisk, altså den her ambivalens kan man spore meget tydeligt i populærkulturen, og det er et meget velstuderet emne, særligt i slutningen af 40'erne. Samtidig så var der også blandt nogle af de videnskabsmænd, der havde været med til at udvikle bomben, Oppenheimer, delvist også Bohr, et forsøg på at forudsige eller lokalisere en frygt i fremtiden, altså i en verden med atomvåben. Og de sluttede sig sammen i en bevægelse, der blev kendt under tilnavnet En Verden eller Ingen, One World or None. Og det, der var ideen her, var, at den her nye teknologi skulle underlægges international kontrol, gerne i FN. Det projekt, det kuldsejlede, og det gjorde det relativt hurtigt. 47-48. Og det var der forskellige årsager til. Og det er knyttet til det andet, jeg gerne vil sige noget om, nemlig kernevåbenes rolle i udviklingen af den kolde krig. Og her har jeg taget et andet foto med, og det er et af mine yndlingsfoto. Det er taget i forbindelse med en prøvesprængning af et atomvåben. Og det siger egentlig meget godt noget om den afstand, der var til de her våben, den ærefrygt, der var, men også den betydning, de blev tillagt. Og kernevåben blev helt centralt for udviklingen af den kolde krig. For det første, fordi projektet om international kontrol fejlede. Og det gjorde det, fordi der var mistro på begge sider, blandt de her sådan gradvist stærkt rivaliserende supermagter. Men det gjorde det også, fordi at USA mistede monopolet på bomben i 1949. Og derefter så gik det relativt stærkt. Det, der fulgte, var en massiv investering i det amerikanske forsvar, beslutningen om at forfølge brintbomben som et militært våben, som mange forskere anerkendt vil have en helt anden karakter end atombomben. Men det var ikke nødvendigvis noget, der var bredt anerkendt i offentligheden. Det var noget, der lå i fremtiden. Samtidig så må man også sige, at Sovjetunionens meget stærke indsats på det her område, den var jo præget af afsløringer af atomspionage, som med en politisk kontekst i USA, hvor McCarthyisme og
mistro mod videnskabsmænd, det var med til at bestyrke den mistro, man i forvejen havde mod Sovjetunionen, og frygten for det her angreb. Så man satsede på kernevåben, og man gjorde det blandt andet, fordi det var med til at udligne en diskrepans i de konventionelle militære styrker, hvor USA var klart underlegen. Så det var helt klart med til at styrke den kolde krig. Man kan sige det på den måde, det blev valutaen, omdrejningspunktet i den her ideologiske kamp. Og man kan bare kigge på tallene. I 1948 var der mindre end 10 atomsprænghoveder i verden, og de var i USA. Og i 1966, så var der godt og vel 38.000 fordelt på 5 lande. Så det gik stærkt, og det var en meget afgørende udvikling i den kolde krig. Og det leder mig så til det tredje tema, jeg gerne vil drøfte. Og det er, hvordan bomben så blev modtaget i anden omgang. Og hvorfor i anden omgang? Jo, fordi den mest intense og måske også mest komplekse og dynamiske periode i forhold til de her våben, det var fra 1954 til ca. 1963, vil jeg hæve det. Og det skyldes ikke mindst det artefakt, I ser her. Det er en bombe, der blev prøvesprængt på Bikini-atollen den 1. marts 1954. Det er en brintbombe, og det er ikke den første brintbombe, der bliver prøvesprængt. Den første brintbombe blev prøvesprængt 2 år tidligere, men det var i virkeligheden en bygning, eller noget, der i hvert fald ikke var mobilt. Men det var den her. Så var den samtidig så fejlberegnede man størrelsen på bomben, så man havde forventet at detonere en ca. 5 megaton bombe. Og her er det vigtigt at huske, at bomberne over Hiroshima og Nagasaki var i størrelsesorden 15-20 kiloton. Det her er en 5 megaton bombe, og den endte så med at være med en formodet sprængkraft på 12-15 megaton. Så det er en 600-800 gange større end Hiroshima. Og så havde man ikke fuldstændig kontrol over vindforholdene. Det er selvfølgelig også noget med bombens størrelse at gøre. Det vil sige, at det radioaktive nedfald blev spredt over et meget stort område. Så 1. marts 1954, og ikke mindst det, der fulgte, der var en japansk fiskerbåd, der blev kontamineret, der kom stigende politisk opmærksomhed i USA. Det medførte en ret så stor usikkerhed omkring de her våben. Det blev bakket op af en række førende videnskabsmænd og offentlige intellektuelle, fra Albert Schweitzer til Einstein, Bertrand Russell, der var mange, der bad om et stop på prøvesprængninger og også en nedrustning. Ingen af de ting kom til at ske. Vi fik den begrænsede prøvesprængningstraktat i 1963, og så faldt interessen igen. Men hele den her periode, som også gav anledning til anti-atomvåbenbevægelser, der kæmpede for nedrustning, den er paradoksal, fordi der samtidig skete en massiv udbygning af antallet af kernevåben og fremføringsmidlerne. Og mens det skete, så var der en gryende bevidsthed blandt politiske ledere, den var ikke specielt veldefineret, som handlede om, at krig med kernevåben ikke måtte finde sted. Det kunne ikke lade sig gøre. Og det var sådan set samtidig det, der blev grundlaget for afskrækkelsesdoktrinen. Den havde sådan været formuleret i nogle, hvad skal man sige, tidlige versioner i slutningen af 40'erne, i starten af 50'erne, men den blev rigtig sat på formel i slutningen af 50'erne. Og ideen var, at en krig med de her våben vil udslette begge krigsførende parter. Og derfor så kunne man have den opfattelse, at de her våben vil være stabiliserende, og de vil være en årsag til fred. Men de involverede også en lang række risici. Og det var jo selvfølgelig det, anti-atomvåbenbevægelserne slog på. Og det var sundhedsrisici, kræft, forandring af den genetiske arvemasse osv. Men det var selvfølgelig også miljømæssige forhold. Så noget af det, der er enormt interessant i den her periode, er, at man begynder at se globale sikkerhedsspørgsmål, som vi er jo meget stærkt bekendt med, der vedrører forandringer af planeten eller muligheden for fremtidige generationer for at leve et tilfredsstillende liv. De bliver faktisk på det her tidspunkt italesat i sådan en meget tidlig version. Så, og der er jo ikke nogle andre interessante sammenhæng mellem kernevåben og klimaproblemet, som vi kan komme ind på senere. Men hvis jeg skal summere op, så vil jeg sige, det der er spændende ved de her våben i et historisk perspektiv, det er, at det de først kommer på banen, så sker det samtidig med, at de bliver anset for at have afsluttet en total krig. De bliver selvfølgelig opfattet som værende anderledes, men skalaen er i 45
46, 48, ikke dramatisk anderledes end det, der var fundet sted under 2. verdenskrig. Tænk på brandbombningen af Tokyo eller bombningen af Dresden. I forhold til antallet af ofre var skalaen ikke anderledes. Den her periode præsenterer en anden skala. Og det leder til folkelig modstand, offentlig debat, et stærkt forsøg fra regeringer og kernevåbenstater på at kontrollere information. Og meget ofte er der også et ønske om at fremstille atomenergien i et positivt lys. Og det betyder, at de negative konsekvenser af den militære anvendelse, de træder en lille smule i baggrunden. Og så var der selvfølgelig de der politiske spørgsmål, som bare blev ved med at mutere. Altså, hvordan organiserer man afskrækkelse? Hvad skal der i virkeligheden til for, at det er en troværdig trussel, der afholder de andre fra at gøre det, de kunne tænke sig, eller fra at udnytte hullerne i ens egen strategi? Og det blev et enormt kompliceret spil, og det havde reelle politiske, praktiske politiske konsekvenser for allierede lande, selvom den her politik var formuleret primært i USA. Men det vil Morten sige mere om. Ja, det er ikke videnskabernes selskabs sommerudflugt, I ser billeder af her. Det kunne det godt have været, selvom den vist ikke går til havet i år. Men hvad har disse middelalderne badende mænd med atompolitik at gøre? En hel del faktisk, fordi det, I kan se på billedet, det er i midten en spansk minister. Til højre kan I se en amerikansk ambassadør. Og de bader, der er jo ikke noget usædvanligt i at bade, heller ikke at politikere og diplomater gør det, men bemærk, det kan man ikke se på billedet, men vandet er iskoldt. Det er en januardag 1966. Hvorfor i verden kaster sig selv, selvom det er Middelhavet, hvorfor kaster sig selv i bølgen blå i januar og står og smile op mod fotograferne? Jo, det var jo selvfølgelig med et politisk mål for øje, fordi at der kort forinden var faldet, eller rettere, der var sket en eksplosion højt op i himlen over det sted, hvor de står, hvor et såkaldt tankerfly, skal nok komme tilbage til være, og et B-52 bombefly var styrtet, eller var stødt ind i hinanden. Tankerflyet skulle altså, hvad hedder det, tanke, som navnet jo angiver, B-52'eren, så den kunne fortsætte sin flyvetur, og ombord var der atomvåben, hvoraf tre blev fundet, og en fjerde styrtet ned i havet og blev først fundet på et senere tidspunkt. Det man selvfølgelig forsøgte at vise med det her publicity stunt, efter at det var, man havde opgivet tanken om at, ligesom at holde det hele hemmeligt, det var at vise, at vandet var skam ikke spor forurenet, plutoniumsindholdet var absolut tåleligt, og hvis ministre og andre gerne vil overbevise en skeptisk befolkning om, at det forholder sig sådan, jamen så kunne man jo kaste sig i bølgen blå, som vi ser på billedet her. Området er stadig i dag en, kan vi sige, et problem i det, der stadigvæk er forurening, og det er stadigvæk, kan man sige, et diplomatisk knast, en diplomatisk knast i forholdet mellem USA og Spanien. Hvem skal betale for oprydning? Er der ryddet ordentligt op? Og sådan en række spørgsmål der. Godt, jeg vil lige vende tilbage til noget af det, som Kasper var inde på, nemlig det, som det hele handler om. Hvorfor den her ulykke overhovedet opstår? Det er et kort, som I kan finde, ligger mange forskellige udgaver af på nettet. Men I kan se noget, jeg har kaldt det, eller refereret til det her som Operation Chrome Dome. Der var en mission af samme karakter indtil 1965, der hed Reflex. Men det gik kort og godt ud på at opretholde et aktivt atomberedskab i tilfælde af angreb fra Sovjetunionen, altså 24 timer i døgnet. Og der var forskellige ruter. Der var en nordlig rute over Grønland. Det var den, der førte til hvad? Ja, Thule-ulykken i 1968. Og der var en sydlig rute gennem Middelhavet, nu stopper kortet her, men flyene fortsatte typisk hen over Tyrkiet, hvor USA også havde baser, og så hjem til Fort Lauderdale i USA, blandt andet. Der var forskellige baser. Daglige flyveture, men fra 1965
så kunne det altså med de nye B-52 bombefly, som afløste de gamle B-47, dem kunne man altså tanke op i luften, sådan så der altid var atomvåben, kan man sige, som kunne aktiveres via bombefly i løbet af meget kort tid. Og indenfor, hvis nu flyet op, eller var i nærheden af Tyrkiet, jamen, så kunne det jo fortsætte i nordlig retning og nå sovjetisk territorium, hvis det var det, man ville bombe i løbet af relativt kort tid. Men sådan en fly skal jo tankes op undervejs, og det er her, at Spanien, som er jo det område, jeg arbejder meget med, får en helt særlig rolle. Og hvis jeg lige prøver at lige vende gennem Grønland lidt, så kan I se herren her til højre, en diktator, som i øvrigt også fik Alzheimers og ikke kunne genkende sin minister på sine gamle dage. Men jeg ved ikke, om det skyldes søvnproblemer eller hvad. Som her omfavner den amerikanske præsident. Det er fra 1959, men det viser jo, at den kolde krig byggede på kompromiser og amerikanske forestillinger om, som præsident Eisenhower skriver til sin ambassadør i Spanien 1945, jeg kan ikke forestille mig en verden, en fremtid med fascistiske diktatorer, altså med henvisning til, at Hitler og Mussolini var døde. Jamen, så måtte man jo senere revidere den politik i og med, at et land som Spanien jo betød, eller fik stigende, skal vi sige, betydning under den kolde krig i kraft af sin placering. Det var jo sådan, jeg ved ikke, om I kan se her, men de af, der har været i Spanien, ved, at nord for Spanien ligger der en bjergkæde, der hedder Pyrenæerne, og det var et naturligt forsvarsværk, hvis Sovjetunionen skulle angribe Vesteuropa konventionelt. Så allerede, kan man sige, under 2. verdenskrigs afslutning, opstår der en idé i USA om, blandt militære og strategiske planlæggere, om, at vi må bygge sådan et net af militære baser, sådan et edderkoppespind af baser fra Grønland i nord til Azorerne, til Spanien, til Italien, Tyrkiet, videre til Stillehavet, og på den måde ligesom, kan man sige, imødegå det, som jeg allerede på det tidspunkt opfattede som det fremtidige sikkerhedsscenarium, altså en trussel fra Sovjetunionen. Men med atomvåbne, så ændrer situationen sig, som Kasper også er inde på. Og Spanien bliver i det her tilfælde igen vigtigt. Her er vi så fremme ved Koreakrigens begyndelse. At man ser, at Spanien er et sted, som er muligt, hvor det er muligt at stationere store, langtrækkende bombefly. Og på den måde så bliver Spanien langsomt, kan man sige, lukket ind i den kolde krig, ikke fordi man ser velvilligt på diktatorer, som man er nødt til at omfavne i lufthavnen, som I så før, men simpelthen ud fra nogle grundlæggende, kølige, strategiske overvejelser. Men i hele det spørgsmål, der bliver spørgsmålet om, skal vi sige, suverænitet, atomvåben jo også betydningsfuldt. Og på hvilken måde? Jo, i og med, at USA opretter militære baser, men også indfører våben på spansk territorium. Vi har kunne have den samme diskussion om Grønland. Jamen, så kan man jo stille spørgsmålet. Hvis, som det kom til at fremgå, kan vi lige læse det her lige om lidt, hvis et land ikke ligesom kan råde over sit eget luftrum, ikke ved, hvad der er ombord på flyene, jamen har man så overhovedet nogen suverænitet eller selvbestemmelse, hvis det, der er ombord på et fly, hvis det eksploderer i luftrummet over et land som Spanien, det kunne være et hvilket som helst andet land, jamen hvad sker der så med, altså selvom man har indgået de her aftaler, er det så ikke en grundlæggende krænkelse af landets suverænitet? Og der vil de hårde jurister sige, nej, man har jo selv accepteret de vilkår, som det foregår under, men hvis man læser for eksempel det her memorandum fra to af Kennedys nærmeste rådgivere, så kan man jo se, at Spanien, for at blive lukket ind i varmen i Vesten, måtte acceptere vilkår, hvor at der var ingen kontrol overhovedet med, hvad der foregik i spansk luftrum. Altså complete lack of restrictions osv. Og
og hvad det var for en våben, der var ombord, og så videre. Set fra et spansk synspunkt, så var det jo sådan, at man havde lavet en baseaftale i 1953, men baseaftalen var sådan en, kan man sige, for at bruge et tysk udtryk, shine, og så var der den, kan vi sige, Wirklichkeit eller sign nedenunder, som var, at der eksisterede en hemmelig note, som fuldstændig ændrede betydningen af den formelle aftale, man havde indgået, og som en spansk senere ambassadør til USA beklagede sig over, så, som man siger her, ikke, så disse aftaler fuldstændig forvrænger eller ødelægger, eller krænker spansk suverænitet. Det, som også var kernen ved atomvåben, og det, som man stillede spørgsmålstegn ved, det var også, jamen har vi overhovedet nogen garanti for, i tilfælde af et angreb, at USA vil beskytte os? Fordi man stillede baser til rådighed, man blev overfløjet med atomart materiel, bomber osv., men man havde ikke, for man var ikke en del af NATO, Franco kunne ikke blive lukket ind i den del af det vestlige samarbejde, men havde dermed ikke en egentlig alliance med USA. Så det hele byggede på formodninger om, at det måtte være i USA's interesse at forsvare et land som Spanien. Men nogen sikker viden herom havde man ikke, og man kunne ikke få det, der blev sådan kernen i de fremtidige diskussioner om, hvordan forholdet mellem USA og Spanien skulle blive, nemlig en sikkerhedsgaranti. Det var jo sådan, at NATO bygger på en artikel 5, som er sådan en musketered, men sådan sikkerhedsgaranti vil USA ikke udstede til en diktator som Franco for eksempel. Så på den måde så kommer atomvåben til at spille en afgørende rolle, også under udviklingen af det spanske demokrati i 70'erne og 80'erne. Og som du nævnte, Kasper, så bliver også atomspørgsmålet, basespørgsmålet, fuldstændig afgørende for, at det skal ændres, og kan man ikke det, jamen så kan vi heller ikke tale om, at Spanien er blevet et moderne demokrati, før hele den her situation med USA er blevet, skal vi ligesom sige, omgjort, eller i hvert fald revideret. Og det sker så faktisk først fra 1988. Meget af det her har jo, kan man sige, er jo sammenligneligt med historien om Grønland, som jeg ikke vil gennemgå her. Men altså, I har alle sammen hørt om dobbeltspillet om Grønland, som grundlæggende handler om, at amerikanerne i 1957 spurgte om, jeg kan ikke huske de præcise formuleringer i det såkaldte famøse H.C. Hansens papir, men den amerikanske ambassadør, han er ikke Val Peterson, tror jeg, som jeg rendrer det, han spørger til, om den danske regering er interesseret i at vide, hvordan Grønland vil blive forsvaret. Og dertil svarer den danske regering, at det har man ikke rigtig nogen interesse i at vide noget om. Men så i 1968, da ulykken sker, så hævder amerikanerne jo med rette, at de lovmæssigt har overfløjet dansk eller grønlandsk luftrum, mens man fra dansk side forsøger at udlægge som om, at det var en særlig situation, at det her fly befandt sig, og der var opstået en brand ombord, og man søgte og komme ud af den situation og lande. Men og særligt pinligt, eller kan man sige besværligt i den her situation, det var, at ulykken skete 2 dage før valget, som førte til VKR-regeringens komme i Danmark. Så det var også en, kan man sige, en politisk svær sag at håndtere for den socialdemokratiske regering på det tidspunkt. Så på den måde så kan man sige, at atomvåben har jo via de her aftaler, de her alliancer, som USA har indgået med forskellige europæiske partnere, bare for at nævne nogen, har jo haft betydning også for, kan man sige, nationale dagsordner, for hvordan demokratiseringen i det spanske tilfælde blev gennemført, men også for, kan man sige, hvordan den offentlige debat var om allianceforhold, om udenrigspolitik, om miljø osv. under den kolde krig, som også Kasper har været inde på. I kan se, i Spanien var der jo ikke en offentlig opinion, som i Danmark eller i Canada, som også havde aftaler med USA omkring overflyvning. Men selv i et regime kan man altså blive tvunget til at gå i vandet på en kold januardag. Så mere havde jeg ikke at sige. Så, sådan.